Jeg har valgt en Husqvarna planklipper, og det var en 214'er. Valget det faldt på, fordi en 213'er, den synes jeg, der var lidt for lille. En 214'er, det er nemlig en toslænder og er lidt stærkere. Den kører rigtig godt. Den er nem at køre og komme rundt med. Jeg har valgt at handle ud ved Anker Bjerre, fordi der er altid en god service, og man kan altid ringe ud, hvis der er spørgsmål, og de er altid behjælpelige med det hele. Så jeg er rigtig godt tilfreds med at handle ud ved Anker Bjerre.